presset på USA er jo ikke just blevet mindre. Hvis USA gerne vil have den stærke ledende rolle i verden i det 21. århundrede, så er der jo også en forventning om, at de på den ene eller anden måde kan gå med her. Det ved amerikanske politikere jo også godt. Det kan ikke nytte noget, at vi sådan siger, skal vi nu ikke bare gøre de lette ting i København, og så gemmer vi alle de besværlige ting. Det duer ikke. Tingene hænger sammen. Altså, man kan ikke forestille sig, at man kun laver sådan nogle små delaftaler, og så det vanskelige med mål og finansiering og alt det der, det klarer vi en anden gang. Altså, der hænger tingene sammen. Det gør de i høj grad også for ulandene. De synes jo, det er interessant, hvis vi kan blive enige om, hvordan de skal tilpasse sig klimaforandring. Men for at de kan det, skal de have noget finansiering. Hvis der skal være noget finansiering, ja, så skal der også være sådan et større commitment, en større ambition fra i-landenes side. Så tingene hænger sammen, og derfor er det en sammenhængende politisk aftale, der skal laves i København. Der er jo ikke nogen, der tror, at når vi er færdige i København, så kan vi så gå hjem og holde fri de næste 10 år, så skal der ikke ske noget her. Der vil være masser af detaljer, der skal arbejdes videre med. Det, der er det afgørende, er, får man en bindende politisk aftale i København. Det er jo ikke nok bare at skrive et stykke papir, som ikke er bindende. Det skal være bindende. Politikerne skal sige, regeringer fra 192 lande skal være enige om, nu gør vi det. Og så kan der være mange detaljer, der skal løses bagefter. Det er den bindende politiske aftale, der er afgørende i København.